være hilset, herre konge. Og derefter siger de, Pax vobiscum. Ja. Synes det? Fordi så er der rammen helt fremme. Lad mig lige prøve at få nærmere forklaring på det der. Ja, det vidste... Helligånden, den går ikke. Kan du beskrive ham nærmere? Han har høje støvler! Ja. Hvem har ikke høje støvler, hva? Det kunne være så mange. Det kunne være mange, jo. Ja, lidt mere. Sorte bukser! Ja. Og? Og en rød kappe! Kom, kom! Ja, ja. Hun er åbenbart, hun er sygt forvirret. Hun er hysterisk! Hun er tydeligvis hysterisk! Giv nu pis! Vær hilset! Ars longa vita brevis! Ad aurea mediocritas! Errare humanum! Est! Ærede konge, kong Valdemar, vær hilset! Wow! Absalon, vær hilset! Wow! Min konge, kroningen kan begynde. Gloria in excelsis Deo. La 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 la. Tak. Rigma firma pietas. Giv dem nogen på skallen. Praterio kensio. Cartaginem denendam esi. Ved Gud, den almægtige himlen, kroner jeg herved, Prins Knud, Danmarks beskytter, Guds velsignelse, soli deo gloria. Så skal jeg bare to af dem, fordi jeg troede ikke, der var det.